Goddag, goddag alle sammen. I kan ikke se mig lige nu, men det er der en logisk forklaring til, fordi det vi skal til at se på nu, I har måske fået et lille hint til det ved at kigge ned i på titlen på den her video, men det vi skal til nu, det er, at vi skal til at kigge på nogle små venner, jeg har mig. Fordi nogle af jer kender måske de her mini-drivers, der er kendt fra YouTube, men der findes faktisk også en, der laver dem, ja, og I er jo kendt fra min Facebook-side, hvor jeg ynder at dele dem. De her små videoer, men der findes faktisk også en hollænder, der laver de her figurer, og dem har jeg 8 stykker af, og dem vil jeg prøve at, at vise frem til jer nu. Og jeg vil vise dem i, i den rækkefølge, jeg nu ligesom har anskaffet mig dem. Så, skal vi starte med, hvem skal vi starte med? Vi starter simpelthen med den førende mesterskabet. Nej, det er det ikke engang. Nej, det er da Kimi. Det er gode gamle Kimi Räikkönen. Og som I kan se, så er det nogle meget små og fine figurer. Ham her, det er... der er lige noget med nuancen rød. Jeg ved ikke, om det er fordi, han har stået i solen, eller hvad det er. At den er lidt, lidt mere over i det orange måske, men... I vil se, hvad jeg mener her lige om lidt, når der kommer nogle af de nyere. Men de her mini-drivers, de er printet i 3D. Med en 3D-printer. Og det er vist nok sandsten, så vidt jeg har kunne lade mig fortælle. Og det her, det er som sagt Kimi Räikkönen. Ham har jeg jo, fordi at jeg er stor Ferrari-fan, og fordi at Kimi Räikkönen er de to Ferrari-kører, der lige nu, så er det Räikkönen, jeg synes bedst om, kan man så sige. Men det er fra den første forsendelse, jeg fik. Det, de er nemlig nogle dyre herrer, og de koster 21 euro stykket. Så jeg har ikke... man køber ikke lige 8 på én gang. Men sammen med den, så fik jeg ham her. Det er en vis ung hollænder, Max Verstappen, og det var for den tid, hvor han kørte for, hvad hedder de, Toro Rosso. Faktisk så er, jeg tror han skiftede til Red Bull et par uger efter eller sådan noget, så det er lidt, det er lidt spøjst, at jeg har en Toro Rosso udgave, fordi det var jo ikke så. Jo, han kørte selvfølgelig en hel sæson for dem, men jeg tror lige efter jeg fik den her, så skiftede han til Red Bull, men altså man kan se, det er en, nu skal jeg lige se, hvor det er, man kan se, nej, det kan man vel ikke engang, der står bare Mini Bull, og så her der er der et Red Bull logo, og så står der Max. Det er jo sådan, at de må ikke, at det er ikke de rigtige navne, de har. Det her, det er for eksempel Mini Kimi, og Mini Max, og så sammen med dem, så fik jeg Mini Hulk, Nico Hulkenberg, der er jo lige pt. Er skiftet til Renault, men den gang der kørte han jo for Force India, et team han har været hos en del år, men altså endnu en gang en rigtig fin figur. Og ja, den første sending, den blev valgt efter yndlingskører og sådan, så det er ikke ret meget andet. Jeg kan godt lide detaljerne i øvrigt med, at der ikke står Smirnoff, men der står Sminioff. Og så står der Hulk her i hjelmen og sådan noget. Det kan jeg godt lide. Og ham der laver dem, han hedder Alex, og det er et firma, der hedder 3D Mini Drivers. Og nu er vi så kommet til anden generation. Skal vi så ikke bare starte med Sebastian Vettel? Han er her. Det var den anden sending, jeg fik. Jeg tror måske, de er fra samme generation, men det var den anden sending, jeg fik. Og der kan I se i forhold til Räikkönen. Nu prøver jeg lige at få ham ind. Der kan I godt se, at der er sket noget med farverne. Men om det er fordi min, den har lagt ud i solen, det ved jeg, eller stået i solen, det ved jeg så ikke. Det kan jo godt ske. Jeg er begyndt at lægge dem ned i en skuffe, for ellers så ville min kat løbe afsted med dem. Men det her, det er så Mini Vettel. En rigtig flot figur, synes jeg. Og ja. Generelt så synes jeg, det er nogle flotte figurer, og jeg kan rigtig godt lide, at de bliver lavet. Hvem skal vi så tage? Vi tager da Daniel Ricciardo. Fordi dengang jeg så havde fået Max, så skulle jeg have en rigtig Red Bull kører, så at sige. Og, eller rigtig, rigtig, de er jo begge to rigtig Red Bull kører, men der faldt valget så på Daniel Ricciardo, fordi ham synes jeg også er rigtig, rigtig fin. Og igen, jeg kan godt lide detaljerne med Red Bull og... eller Mini Bull, som der står, men også at hjelmen der rent faktisk står
Ja, der står så Infini i stedet for Infini og sådan noget som sponsor og sådan noget. Men altså nogle rigtig flotte figurer, og de kan erhverves. Jeg kan ikke huske, hvad der er i med siden hedder, men hvis I skriver, jeg tror ikke, jeg rigtigt, jeg må dele Facebook, eller så hjemmesiden, jeg har skrevet til ham, der har den, og har fået lov til at lave den her video, men om han lige frem vil have, jeg deler siden, det ved jeg så ikke rigtig lige. Nu kommer vi så til den sidste af de nulevende minier, jeg ejer, nemlig Mini Schumacher. Det er sådan en hyldest til ham, for dengang han var hos Ferrari. Og igen vil I se, at den har den her klare røde farve. Men det jeg vil sige, det var, at jeg ved ikke, om jeg har spurgt om lov til at lave videoen og sådan noget. Fordi jeg har ikke forstand på copyright og sådan noget, så jeg ved ikke, om han kunne komme i problemer med ham, der laver minidrivers tegnefilmene. Men i hvert fald, jeg har fået lov til det her og sådan noget, og hvis I gerne vil vide det, så kan I bare skrive ind på Facebook-siden, så skal jeg nok komme med et link til, hvor man kan få de her fine figurer. Men de er lidt dyre, og man kan jo også få 3D-printede biler og sådan noget. Det har jeg set Mercedes, de var ude efter at få en her i sidste weekend, tror jeg nok. Men om de så har fået den, altså det ved jeg så ikke, men de var i hvert fald meget ude efter det. Nå, så tager vi ham her. Og det er faktisk lidt den der figur, der har gjort, at jeg har fået inspirationen til at lave den her video, fordi at i går, så er det 2 år siden, vi mistede ham, sådan for alvor. Han havde lagt i koma i noget tid og sådan noget, men i går, der var det 2 år siden, vi mistede ham sådan officielt, fordi det er nemlig Jules Bianchi, kan man se, men nummer 17 der, jeg ved ikke, om den zoomer ind, men nummer 17 der, og så bagpå. Hernede, der står Jules Bianchi Forever, og sådan nogle ting. Så det er sådan en hyldest figur, kan man sige. Og det er den tredje hyldest figur, jeg har, men Schumacher-figuren, han er jo så stadig, altså Schumacher lever jo stadigvæk, håber vi da, men om han bliver rest, det ved vi så ikke. Jules Bianchi, han er jo så desværre afgået ved døden, og det er den næste, vi kommer til også. Fordi der har vi nemlig, ja, legenden over dem alle, Ayrton Senna. Og jeg er så stor en Senna-fan, og jeg har mit Senna-alter herovre bagved, som jeg også skal have lov til at se på kameraet. Jeg løb lige tør for batteri med det hele, så det er derfor den står lidt anderledes. Men som jeg vil sige, så er det klart, at jeg skulle have mig en Senna-figur, når jeg er så stor en Senna-fan som jeg. Jeg havde så godt set, at det var et andet sted end Williams, fordi at jeg har da sådan lidt, Williams, det var jo faktisk der, han kørte dengang, han desværre omkom, og det er jo med totallet, det står han nede på låret. Eller på benet af ham og sådan noget. Så ja, jeg havde helt set, det var et eller andet team end Williams, men det kunne man ikke få. Det er kun Williams udgaven, der er. Og med det så vil jeg sige tak, fordi I så med. Nu prøver jeg lige at stille dem op, fordi at jeg tænker det. Kunne man godt lige prøve, og så vil jeg sige, men jeg vil sige tak, fordi I så med. Jeg håber, at I nyder den her lille video. Man kan sige, det er jo ikke sådan en informativ video. Det er ikke nogen video, der egentlig er der en grund. Den er kun lavet, fordi jeg havde lyst til det. Og fordi jeg gerne vil vise de her søde små minier frem. Men sådan en video håber jeg også, I kan leve med at se en gang imellem. Fordi det er noget, jeg nyder at lave, det her med at vise de her motorsports genstande frem, jeg har. Men det var det, jeg havde at sige for den her gang. Tak, fordi I så med, og så høres vi ved på et andet tidspunkt.